Tak. Min introduktion til isvømning, den startede onsdag morgen, før jeg skulle på arbejde, ved at mig og Henrik, vi mødte hernede til nogle meget, meget engagerede mennesker, og hvor vi første gang, jeg skulle nogensinde i det her kolde vand, svømmede 30 meter. Udover at det var meget koldt, og udover at jeg tænkte, puha, det var noget af en oplevelse, så faktisk det, som jeg oplevede hernede, det var et engagement for nogle mennesker, som var fuldstændig passioneret i at gøre noget for andre og for hinanden. Det der var, efter vi havde været nede at svømme, det var der i den her lille badeklub, der var der mennesker, der spørger hinanden hver morgen, hvordan har du det? Hvor er I henne? Det fællesskab er det, som jeg synes, der er det mest imponerende, jeg har været med til at opleve her, ved at det er også det, der har gjort, at vi i dag står 5 uger efter, at der er nogen, der har fået en opgave som frivillig og løftet den store, store arbejdsopgave, som der er her. Jeg vil gerne have lov til at sige stor, stor tak for dem af jer, som der har løftet den kæmpe, kæmpe opgave, som der er her. Jeg synes faktisk, vi skal give dem endnu en stor hånd, og tak for det store engagement. Og så vil jeg give ordet til Mette.